Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. Hvis vi starter video på samme måde hver gang, prøv at gøre noget andet. Hvad skal vi gøre? Hvad så allesammen, og velkommen til den her video her. Det vi simpelthen starter med i dag, det er... Vi har simpelthen fundet en video, hvor Astralis de tester deres reaction time, og de tester en masse ting, som vi gerne vil prøve at finde ud af, om vi kan gøre bedre. Vi har altså set den her video, jeg tænker, vi skal lige se lidt af videoen først, hvordan de klarer sig. Og så er det altså mig og Lises mål i den her video, og se om vi kan slå Astralis. I kender nok alle sammen Astralis, de er simpelthen et af verdens bedste Counter-Strike hold, og de er et dansk hold. Super stolte. Ja, vi er stolte her. Ja, vi er meget stolte. Og vi har faktisk set en del af deres kampe, tæpper på dem hver eneste gang. Og jeg kan faktisk huske, at jeg på et tidspunkt, der var nede i fitnesscenteret og træner. Nej, ikke mere. Det er siden, ikke? Ja, det kan vi godt se. Hvad mener du? Det var en joke, man. Jeg begyndte at løbe, altså. Men jeg kan faktisk huske en gang, hvor jeg var nede i fitnesscenteret. Der mødte jeg faktisk Device og Glaive. Ja. Stolt mand. Meget, meget stolt. Altså, ja. Jeg var helt starstruck, da jeg mødte dem dernede, ikke? Ja, ja. De skulle faktisk spille mod et andet hold dagen efter. De vandt faktisk. De vandt faktisk. Men i hvert fald, vi har set en video her. Jeg tænker, at vi skal reagere til den sammen. Se, hvordan de klarer den. Og så er det altså mig og Lias opgave. Og prøve at se, om vi kan slå dem. Jeg tror på, at vi har bedre reaction time og bedre speed. And Crew Rains. Som I kan se her, så har vi fundet videoen frem, og de tester simpelthen reaction time, speed and accuracy. Vi er ikke særlig gode til at læse generelt. Ja. Så, og de der engelske ord nogle gange også. Ja. Lad os gøre det. Vi starter altså med at se den her video, og så ser vi altså, hvordan de klarer sig. Okay, så det der altså går ud på her, den starter med at være rød. Og så skal man så klikke så hurtigt man kan, når den bliver grøn. Man fik altså 154 der. Det er ret hurtigt. Okay. I think that's pretty good. That was pretty good. Probably. Jeg tror det er godt, jeg ved det ikke. Vi ved ikke om det er godt, altså. Vi ved ikke om det der er en god tid. Men vi får at se, når vi selv skal prøve det jo. So now it's Boobski and Heatlop. Boobski. Boobski is underrated here. Oh. We're ready, Booba. What can he do here? Oh. Yeah, that's pretty good. Oh. Oh. Booba! Det er deres bedste tid indtil videre. 145. Pressure. Og he's lower than here. Yeah. Deres bedste tid indtil videre er 145. Det er altså den, vi skal slå indtil videre. Ja. Men nu er det Device, og han er hjernedød, ikke? 180, mand. Det var højt. Oh! 113! Altså, jeg ved ikke, hvor svært det er, men det er satme hurtigt der. What? Det er hurtigt! Er du galt i prikling? Deres næstbedste tid er 145, og den bedste er 113. Okay, det næste, I skal til her, det er simpelthen en aim-test. I får at se, hvad det går ud på her. 3, 2, 1, go! Okay. Jeg tror, det var hurtigt, man kan gøre det. Hvor hurtigt, man kan klikke på 25 af de her skiver her. Okay, det går jeg synes, det går stærkt. Ja, det går stærkt. 372 ms, jeg ved ikke, hvad det er. 2 actually. Oh. Yeah. Guess spawns is important as well. Idræs, det var den der. Gå, Eko! Det var flot, Nikolaj! Okay, nu er det typing. Og så kan det lade mig skrive, eller hvad? Ja, så skal de skrive det der. Oh, okay. Ja, det er umuligt, vi kommer til at gøre det der hurtigere. Umuligt. How many words per minute can you type? Okay, det er per minut. Okay, det bliver spændende at se, når vi skal tage den. Okay, drenge og piger, jeg tror altså, vi ved, hvad det går ud på. Jeg tror også, at I er med på, hvad vi skal igennem nu. Lad os bare komme i gang. Det er altså lige præcis den her hjemmeside, som de bruger, som vi skal prøve at tage de her tests på nu. Hvis I godt kunne tænke jer at prøve den her hjemmeside selv og prøve nogle af de her tests, man kan lave derinde, så vil vi altså lægge et link lige hernede i beskrivelsen. Prøv at se, om I kan slå Astralis, og prøv at se, om I kan slå os i nogle af de her tester her. Det vil være sindssygt grinerende i hvert fald. Og selvfølgelig, hvis I gerne vil have, at vi laver flere af sådan nogle videoer her, så glem ikke at smide videoen et kæmpe stort fedt like, og så abonnere lige hernede på den røde knap, hvis du ikke gjort det endnu. Men jeg tænker, skal vi hoppe ind i den første test. Reaction time. Det var, Aram giver gode reactions, jeg ved det. Aram, det gør det faktisk. Du har altid fingeren på flash-knappen. Altid fingeren på flash. Altid fingeren på flash-knappen. Jeg starter. Er vi klar eller hvad? Ja. Kom, varm mig lige op, mand. Er du klar? Du er klar heroppe i hovedet. Jeg er klar heroppe i hovedet. Gnid øjnene. Det handler om at være god med øjnene. To, vent lige her. Du skal bare åbne øjnene så højt du kan. Det er brillerens. Jeg tror ikke. Det virker, bro. Jeg fik det i øjet, bro. Det er til briller, jo. Du skal ikke putte det ind i øjnene. Nej, det smager helvede til. Det er sgu da sprit eller sådan noget. Åh, hvor sygt. Det skal I ikke putte i øjnene. Jeg kan stadig se på det ene øje. Vi kører. Get started. Ja. Reaction time test. Let's go. Kan du slå? Okay, du skal slå 1-13. Nej, mand. Den er mega langt fra. Okay. Jeg tror, man har sådan 5 forsøg til at ramme.
Det er bedre, det er bedre. Det er 87, mand. Og det er bare så langt fra, mand. Hvis du slår den anden bedste tid, så giver credit også. Hvis du slår 1.45 eller 1.13. Ej, det går stærkt, det gør. Kom her. Nej! Jeg har så svedige hænder, altså. Jeg kan jo ikke... Ej, Elias, det er jo ikke det, der tæller. Det er jo lige meget om du har svedige hænder. Nå ja, jeg forsøgte med en undskyldning. Min bedste tid, 187, tror jeg. Så er det Oscar. Okay, så er det mig. Du har den her. Jeg har den her. Åh, lige der, det er faktisk... Åh, en luksus nok. Åh, jeg er faktisk nervøs. Jeg ved ikke hvorfor. Okay. Ej, din idiot, altså. Kunne jeg sige, hvis jeg har sådan der lige på. Åh. De her reklamer er f***ing irriterende. Jeg kan ikke koncentrere mig. Hvad laver du? Ved jeg ikke, i panik, mand. Jeg klikker ikke. Jeg mener det. Jeg gider ikke. Jeg gider ikke klikke. Jeg mener det. Åh, du var langt fra der. Det er nok den dårligste tid i hele spillet. Vi prøvede det her. Vi testede den her side her. Inden. Ja, det er det, jeg mener. Ja. Lad mig prøve det. Det op, jo. Shit, man. Det kunne vi... Nej, det kan vi ikke. Okay, 113 var også sindssygt, jo. Hvad sker der lige? Ja, vores bedste tid kommer til at stå lige her. Men skriv hernede i kommentaren, hvis du kan slå os i den her reaction time test. Lad os bare gå videre til den næste test. Så vi tager den næste, som er aim trainer. Den er lige her. Okay, skal jeg starte igen nu her? Du starter. Starlis bedste tid kommer op her, og så skal vi se, om vi kan slå den. Ja, det er sygt, det der. Det er sygt, det der. Ej, hvad? Det går alt for langsomt. Det går alt for langsomt. What? Det går... Hvad laver du? Ej, jeg var så langt fra. Deres var på hvad? Jeg kan ikke engang huske, det var sådan 200-300 eller sådan noget. Deres. Jeg tror, det er speeden på musen. Ja, den skal lige være lidt højere. Så mig. Er du klar? Kom så. Nu går det alt for hurtigt. Musen er alt for hurtigt. Jeg kan slet ikke styre den nu. Jeg kan ikke styre den. Okay, lad mig lige prøve igen. Det her, det er fucked up. Nu har vi indstillet musen rigtigt. Lad os lige prøve igen. Okay, nu kan bare tage de her ud. Det var satme også langsomt, det der. Hvordan kan jeg ikke være hurtigere end dig? Fuck! Jeg er sgu da hurtig til sådan noget. Jeg er den bedste til CS også to. Det viser ingenting. Det viser ret meget, faktisk. Nej, det gør ikke. Det viser faktisk viser ingenting. Giver dig alle de informationer, du skal bruge. Kom lige tilbage. Også, jeg kommer tilbage. Vi tager en Fanta, ikke? Jeg skal ikke få min Fanta i dag. Så godt. Og nu skal vi til vores yndlingstest. Skrivning. Det bliver spændende. Halleluja. Ej, den her smager. Ej! Den smager noget andet, bro! Vi skal altså tage den sidste test, som Astralis de 2, og det er altså skrive. Typing test. Hvor mange ord kan du nå at skrive per minut? Mig også skal være ordblinde, og vi skal skrive på engelsk. Okay, jeg kommer til at tage dig en evighed, det der jo. Hvad ud? Jeg skrev sgu F rigtigt som det første. From? Hvorfor siger den det rødt? Det er stort, din idiot. Nå, det er stort. Ah, fuck. Ja, der er ikke gået 11 sekunder. Punktum. 22 ord i minuttet. Jeg synes, det er flot klaret af en ordblind. Og en mental handicappet. Så er det mig. Og der står meget, mand. Ej, det kommer til at tage 100 over det her, mand. Hvordan laver jeg det? Hvordan laver jeg det der tegn? Ja. Oh my god. Jeg mistede så meget tid der. Shit, man! Sygt! Ej, hvor er det så nederen, jeg ikke kunne finde det der tegn til at starte med. Så ville jeg fået meget bedre tid end det der. Men i hvert fald, okay, 23 ord per minut. Prøv at se, om I kan slå den. Vores bedste tid kommer her. Oscar fik 22 ord per minut, og jeg fik altså 23 ord per minut. Så skriv ned i kommentaren, hvis I kan slå den. Vi har altså været igennem de tests, vi er nået for i dag. Og hvis det er, I har lyst, så kan I altså prøve at slå os i nogle af de her tests, vi har taget i dag. Og se, om I har fået en bedre score. Lige præcis. Det lykkedes altså ikke i dag at slå Astralis. De er professionelle Counter-Strike-spillere. De har trænet med det her hver eneste dag. Så selvfølgelig er de super hurtige til de her ting her. Det var sjovt at prøve, og held og lykke Astralis, hvis I ser med. Men i hvert fald, tusind tak, fordi du har set med på den her video her. Og igen, hvis du har lyst til at gå ind på den hjemmeside og prøve nogle af de her ting af, så er den lige her nede i beskrivelsen. Husk også at tjekke vores merch ud. Der er også en link lige her nede i beskrivelsen til det. Og i hvert fald, hvis du skal like videoen, hvis du gerne vil have flere, hvor vi tester os selv nogle mærkelige ting her på internettet. Og i hvert fald, subscribe, hvis du ikke har gjort det endnu. Og ellers så ses vi bare i næste video. Vi ses. Okay.